I dag der er det, hvad dag er det egentlig? I dag der er det tirsdag. Det er 1000 ud af 1.000.000, hvor jeg prøver at filme en vlog. Vi har nogle nice plans. Vi skal ud og spise med vores 2 kamis med Ea. Og vi skal selvfølgelig på Café Sommersko. 10 out of 10. Så nu vil jeg lige hurtigt hoppe i bad, og så lad os lige snakkes ved, når jeg har været i bad. Jeg har været i bad, mit hår er stadig ret vådt, så jeg tænker lige, at jeg skal have det tørret på et tidspunkt. Nu der skal mig og Ea til at lægge noget make op og gøre os klar, og I ved, hele yada. What about this? Cute. Det kan jeg godt lide. I ved, den evige struggle med at vælge et outfit. Vi startede ud i morges med at ligge og sole os, så jeg håber man kan se, at vi har fået noget farve. Jeg var så dårlig til at sole mig, jeg synes det er fucking kedeligt. Og jeg kan ikke sådan holde ud i sådan særlig lang tid, hvis det giver mening. Så jeg føler bare, at jeg keder mig så hurtigt. Jeg har brugt denne her It Cosmetics CC Cream med SPF 50. Men jeg bruger den om sommeren mest bare som concealer, fordi jeg synes, at min hud bliver så pæn, når jeg bliver lidt brunere. Det er som om, at noget af mit akne, det bare forsvinder. Så det er fucking fedt. Dior Backstage. Forever Skin Glow. Nå, Forever Skin Glow. Som I kan se, er vildt presset på mængden af det contour stick, jeg har tilbage. Den er fra Fenty Beauty. Jeg er fucking glad for den, men jeg synes ikke, den har holdt mig så længe til gengæld. Jeg ved ikke, om jeg bruger en eller anden ekstrem mængde, det synes jeg nu ikke. Jeg er faktisk ved at være ret low på næsten alt min makeup. Vi kan se, at den her, den er sådan rimelig done. Vi var jo som sagt ude at tage, og Ea, hun er godt nok blevet rød på hendes baller. Cheers to that. Jeg har været i Italien i sådan en bjergby. Så det var faktisk lækkert, meget varmt, så man kunne faktisk ikke tjene så meget. Det var kun, når vi sådan kørte ud til stranden, at vi tjente. Og så har jeg sgu bare været i Jylland. Back with the fam. Nordpå og i Horsens. Vi nåede også lige at have et par dage sammen i Horsens. Ja. Hvor vi ude ved havnen i Juelsminde og fundet is og McDonald's, var vi her på besøg. Ej, det var mega hyggeligt. Vi var hjemme med min mor i hendes lejlighed. Jeg kom hjem fra Horsens i går. Og det her, det var så første dag tilbage, og jeg var fucking stresset og havde fucking meget hjemmeved. Men alligevel, så lige så snart jeg landede i København, så var alt godt igen. Nå, vi vil forestille os med at gøre ready, og så kan vi snakkes ved senere, guys. Lad os spin the track. No need to guess, no riddle. I felt blessed when the flex went civil. And this year, man, I wanna see it triple. Pray more, say less, that's official. It made me walk or the talk like it's minor. One call and it's like tear my eyes up. You thought Gucci would bless your life up. My kind of drip from a different. Hi guys, nu har vi gjort os klar. Ja, hun har taget tært på. Jeg har også taget tært på, fordi jeg er en lille copycat derudad. Vi fortsætter bare med at drikke vores vin. Look at how delicious this looks after it's been in the sun. Oj! Det er en rugbrød med avocado og lidt ranch på toppen. Skål på det. Fit check. Vi har lige set fit check. That's the fit. The fit is fitting. Og nu skal vi lige hurtigt rydde lidt op, inden vi går. Så lad os lige få gjort det. Lukkens. Nu er vi på Kongens Nytorv. Okay, vi har aftalt, at vi vil prank Gustav og Malle, fordi Ea, hun har købt en ny iPhone 17, og vi tænkte, at det kunne være grineren og sådan pretend, at det er mig, der har købt den til Ea. Så vi har tænkt os at sige, at det er vores, hvad var det, vi blev enige om? 3,5 års. Ej, vi vil nok så sige 3 års venindedag. Og det passer meget godt med, at vi blev veninde for sådan noget 3,5 års tid siden. Ja, det skulle man ikke tro. I know. Men det er det, vi siger. Og så er det så bare, der har købt gaven til hende. Og det er jo fucking grineren, fordi det er jo en syg hoveddyr gave at give. Så vi synes, det kunne være ret grineren. Så I er in on the prank, og vi skal nok filme det. Selvom at drengene måske har lidt fjollet med at blive filmet, men det er, hvad det er. Vi er på sommersko om sådan noget 2 minutter, så I will let you know when we're over there. Cute. Vi holder venindedag. Værsgo. Oh my god!
Du er god, ja. Smakkniv, eventuelt. Nu må jeg godt ødelægge bakken. Jeg vil ikke give mine venner en øl i 10 års vennegave. Ingen engang den vil jeg give. Der er 2 Genesis. Se, det er effektivt. Det er noget, der batter. Og så førte jeg den ikke. What the fuck? Nej. Hun er oppe, mand. Jeg er oppe i sådan... Girl! What the... What the actual fuck? Det er en 17'er. You are crazy. Hvordan har du fået de penge, bro? Holy shit. Vi har også været venner snart i et år. 3 år. Vi har været venner snart i et år. Ja, det har vi. Så vi går stå venner på sin gave nu. Jeg forventer en 15. Ej, hvor er du sød. Det er rimelig sindssygt. Crazy. Jeg er i chok. Fuldstændig chok. Og så går jeg så nu er det jo faktisk også snart 2 år siden vi startede på studiet sammen. Ja, hvad så? Og du flyttede ind hos Maja, så hvor gave til Maja. Hvad er status, pigerne? Status er, at nu har vi drukket inden på sommersko, fordi jeg er kommet hjem. Australia. Ja, og nu skal vi Ud af Tansen. ud og se, Ud og hvad tjekke København kan. Ja. Det er klart. Det er fordi Emilie har helt glemt, hvad man kan i København. Ja, jeg har så ikke lige været her at- i 7 måneder. Hun bor med mig, og vi skal ud at danse. Ud af Tansen. Men ja, det var i hvert fald lækkert, vi spiste, og det var syret mumsi, lumsi. Ja. Så nu skal vi ud af Tansen, og jeg opdaterer måske gør jeg ikke. Ellers så ses vi i morgen. Hej vlog. Status er, at vi går over vejen, uden at blive kørt ned helst. Og vi er på vej til farfars. Hey, kan vi lige få noget fokus? Emilie og Clara, de er på cykle. Og derfor går vi lidt før. Så vi går lidt før dem, fordi så er vi der, så det passer. Og måske kommer Connie, vores kollega, som er der på arbejde også. Det må vi lige se til, om han kommer eller ej. Klokken 1, brothers. Vi er fucking out late. Og det er tirsdag, det er diabolical, det der foregår lige nu. Se, det kan virkelig lade ske. Vi hyggede os, og vi har spist, og vi har drukket, og vi har haft det godt. Og nu tager vi på farfar og ser, hvad det kan. Og hvis det er noget lortepis, så går vi hjem. Men Copenhagen City at night, vil I lige se, eller hvad? Kan I se et øje, eller hvad? Udover I. Det tror jeg vist ikke, I kan. Vi kan tage på Proud. Proud Mary. Men jo, og vi elsker karaoke. Vi er nogle karaoke-piger. Vi må lige se, hvad det ender med. Jeg opdaterer, hvis mit kamera bliver ved med at holde strøm. Så kissy. Bye bye. Har vi done it? Vi er på vej hjem. In the metro. It's amazing. Jeg er fucking glad for, at vi har taget... Jeg er fucking glad for, at vi har taget hoodies med. Fordi det er røvsen koldt udenfor. Jeg ved ikke, om I kan høre en skid af, hvad jeg siger, fordi det larmer. Au. Sådan der. Vi skal forbi bazaren på vej hjem for at købe nogle noodles. Så når vi kommer hjem, så skal vi få hovedet i sengen. Vi skal være sammen med Sofia. Cutie. Og det glæder vi os faktisk fucking meget til. Det bliver røvhyggeligt. Ingen tømmermænd i morgen i hvert fald. Hørte I det? Ingen tømmermænd i morgen, venner. You heard it here first. Og vi glæder os fucking meget til ikke at have nogen tømmermænd. Ja, vi ses i bazaren, tænker jeg. She got the noodles. Jeg har jo lige været så heldig at få en ny bøllehat lige her på vejen hjem. Helt vildt glad for. Hvad er det for nogen, du har valgt? Is it the Boldi Carbonara? Du skal lige spice dem op derhjemme. Ja, det er Så er de gode. stor vigtighed i øvrigt. Det her det er vores yndlingsbazar. Det er vores venner, der har... Ja, det var Skarmis. Vi kommer her altid, efter vi har været ude. Ja, for den er åben 24/7. Så føler vores mor, okay. De må godt gå hjem alene om natten, fordi den har den der åben. Lige præcis. Hvis de går i bazaren, så er de safe. Ja. Vi bliver passet på. Hvor skulle du egentlig have noget cola? Jamen det er vel
Coly. Man kan få Fanta Lemon. Ej, hvor lækkert. Men der er mange gode options, vil jeg sige. Der er også Coca-Cola på dåse, hvis det var noget på damen. Der er også en store dernede. I feel it in my fingers. I feel it in my bones. Yeah. Så den er ro. Hvis ikke I kan se det, så er det jo ved at blive morgen. Og det betyder jo selvfølgelig... Ja, jeg skulle lige til at sige, det betyder jo, at klokken den er blevet mange. Ja, den er... der er vind på. Den er 1 minut over 5 om morgenen. Er det rigtigt? Ja, det er rigtigt. Nej, det er ulovligt. Hvor det er ulovligt. Der var en han. Der var en han. Hankøn, som der rigtig godt kunne tænke sig at komme på date med this one. Og så var hun sådan her. Hun skal lidt back in the game. Det var sådan døbtærende. Man bliver nødt til lige at komme ud i det. Lige ud og lige kaste sig ud i det, ikke? I forstår fuldstændig. Girlsene forstår. Sådan det der med lige at prøve det af, og lige sådan fordyppet tærne-agtigt. I datinglivet. I datinglivet. Så hun var sådan, okay, why not-agtigt. Bare fucking for sjov, så lad os lige... Og han var sjov. Han var nemlig sjov. Så hun var sådan, lad os lige prøve at se-agtigt for grinerens skyld. Men så går han uden at få noget info på hende her, på Ea. Men de har aftalt en dato, og det hele. Men han har ikke noget info på hende. Og det tror jeg ikke, han har tænkt over. Så det er jo lidt spændende, hvordan det skal ske-agtigt, hvordan de får fat i hinanden. Fordi der er ingen af dem, der har info på hinanden. De har kun hinandens fornavn. Men jeg føler ikke, der er så mange, der hedder hans navn dog. Nej, men jeg kommer ikke Men du kommer ikke til at skrive først. Det var kun for hans skyld, og så for at jeg ligesom kunne sådan, for funsies, bare sådan dip the toes-agtigt. Jeg kommer ikke til at gøre noget. Nej, der skal ikke ske noget yderligere. Det, men jeg kommer ikke til at gøre noget for det. Nej, præcis. Det her det er bare girl talk. Dog, så vil vi nu trutte hjem. Vi er jo faktisk hjemme lige lidt. Ej, hvor glæder jeg mig. Og så vil vi gå i seng. Så sødt. Slafen. Ja, og så må vi vende tilbage i morgen med Sofia. Lovey. By the way, vi har fucking bare ben, og det røve fucking lortekoldt. Det er morgen. What? Den er 12:30. Så det er faktisk virkelig ikke morgen. Men det er det for os. Nu, der laver jeg 2 kopper te. En til mig, en til Ea. Fordi Ea, hun er blevet sick. Altså sådan forkølelse, influenza-agtig syg. Og det kan vi sgu ikke have. Så det må vi hellere lige give noget te for. Jeg kan også godt lige bruge lidt te. Yes, who's back? Back again. Ej, sorry. Det var fordi simpelthen, at kameraet lige døde. Men nu har jeg lige sat en strøm i, så nu kører det. Alright. Vi tager den fra top. Vi har Earl Grey. Vi har Puka Peppermint and Licorice. Den har jeg faktisk ikke kunne lide nogensinde. Men så blev jeg veninder med Sofia, og så var det den eneste te, hun havde. Og så havde jeg ikke lyst til at være uhøflig og sige nej tak. Men så fik jeg det hver gang jeg var der. Og nu kan jeg virkelig godt lide det, så det... Vi har også en Morning Berry. Det kunne da være, at jeg skulle have en Morning Berry. Så har vi også te i pose. Og jeg håbede jo lidt, at jeg kunne finde noget Camille her til. Ja. Men hun vil hellere have Earl Grey. Vi har noget Forest Fruit. Jordbærte. Der er Puka Womankind. Så har vi sådan en Puka After Dinner. Så har vi sådan en Yogi Tea Feel Pure. Med noget green tea med lemon. Ja, så har vi jo så bare flere af alt det andet. Den her, den er jo blevet stykker. Jeg tror, det er Forest. Lugter den her ikke sådan lidt Forest Berry til dig? Anyways, jeg formoder, at det her, det er Forest Berries. Ja, hun kører sgu fandme en Earl Grey. Ved du hvad? Jeg kører med den der. Det er faktisk fucking fedt at have sygt meget forskellige te, føler jeg. Det er vildt nice. Bare sådan noget flex på en med ens te. Altså bare sådan, vil du have en kop te, og så har man sådan 30 options. Det er jo vildt fedt, synes jeg. Vi skal have kogt noget vand. Til det der bruger vi vores elkedel. Og så er det jo sådan, at Ea, hvis I lige husker tilbage til i går, købt nudler på vej hjem, hvilket jo var sindssygt good choice. Jeg har heldigvis også 2 tilbage i en pakke, jeg købte for noget tid siden. Så jeg tænkte lige, at vi skulle have nogle nudler. Den der bulldog carbonara, den hitter jo et spot inde i ens krop, som man jo ikke vidste, man havde. Før man har smagt den første gang, og så kan man aldrig nogensinde glemme smagen igen. Synes jeg personligt.
Det er jo ligesom at spise guld. Det smager af lykke og diabetes og glæde og e-nummer i en fantastisk sammensmeltning af perfektion. Jeg skal have honning i min te. Nu snakker jeg ikke til, indtil den her elkedel den er færdig. Vil du have, mælk i din te? Nej tak. Skal jeg putte en lille smule koldt vand i, så du kan drikke den? Mm. Ej, ja. Se, jeg kan ikke så godt lide, når der lige sådan kommer lidt honning derude på kanten, fordi så bliver det mega klistret. Gustav han har sendt en reel, jeg kan tælle allerede, inden jeg har åbnet den, at den er sjov. Så skal vi have lidt mælke til mig. Ja, hun skal kraftedeme ikke have mælk. Det kan I fucking godt glemme. Hey guys, vi er tilbage. Vi er ved at lave nudler! Det bliver lækkert, det kan jeg godt fortælle jer. Nu skal I få jo, hvordan jeg laver bulldog nouveau. Der er vand her i, og så er nudlerne der, okay? Så der er lige, nudlerne de er koget. Imens så sipper jeg lidt af min amazing, gorgeous, amazing tasting tea. Herligt. Så ser den sådan her ud. Setupet det er simpelthen, at I står ovenpå en stor Nutella. Så ser den sådan her ud. Der er bare nudel i. Next step er mælk. Og bare lige sådan, I ved, hvordan forklarer jeg mængden? Måske sådan en lille deciliter-agtigt. Det bliver til sovs, når den her den kommer ind. Det her, det skal jo ikke bruges som tutorial. Så kører vi det her chili sovs. Hun plejer jo at køre hele pakken. Nej, hun plejer at køre ret meget af pakken. Vi skal passe på hendes hals, så hun får ikke så meget. Jeg tager en vurdering. Jeg føler, der er godt. Det må være det her. Den der bulldog-saus, den er jo ret kras, det ved vi jo altså godt. Så putter jeg sådan et stykke plastikost i. Salt og peber. Og så er det bare lige at mixe det. Så sovser den. Nu ufokuserer det her kamera jo derudad på grund af det her gas, skulle jeg til at kalde det. Hvad hedder det her? Nej. Hvad hedder det her? Damn, ja. Look at this. Ser det ikke amazing ud? Den er jo ikke mega rød, fordi igen, hun skal ikke have det spejsende i halsen, når hun sådan er lidt syg og ro. Nu serverer vi lige lidt for prinsessen, okay? Så kan jeg lige være tilbage. Vi spiste, og så Hotel Romantik, og det var mega hyggeligt. Og nu kommer Sofia om 3 timer, så nu skal vi lige lukke ind. Så jeg vil lige bade, og så skal vi clean this apartment. So I will be back when I have showered. Jeg tror faktisk ikke, jeg gør så meget ved fjeset. Hurtig conceal, og så måske lige lidt mascara. Og så er det nok looking alive for today. Igen fra It Cosmetics. Og bye bye under eye. Jeg har haft det i næsten et år, tror jeg. Man skal virkelig bruge sådan fucking lidt, altså sådan a little goes a very long way. Og har virkelig god sådan dækkeevne. Så det er fucking fedt. Jeg ved stadigvæk ikke, jeg har snakket om det før i min video, men jeg forstår ikke, hvorfor det her kamera, det er sådan lidt blur i ens skin, og det er sådan lidt eller sådan ens hud, og det er lidt forskelligt, hvornår den gør det, og hvornår den ikke gør det. Det er fucking mærkeligt. Men jeg kan ikke finde ud af at slå det fra, men der er sådan en kamerabutik her, hvor jeg bor. Så jeg har faktisk tænkt, at jeg vil ned og spørge ham, om det han måske ved, hvordan man gør, fordi jeg kan ikke regne det ud. Og jeg har prøvet at ændre på alle mulige indstillinger til et punkt, hvor jeg også var sådan, kom til at ændre på nogle ting, jeg ikke ville have ændret på, og så kunne jeg ikke finde ud af at få det tilbage. Altså, det var virkelig kaos. Og så måtte jeg nulstille kameraet, og så gør den det igen. Så jeg må lige ned og spørge ham, fordi det fatter jeg åbenbart ikke en skid af. Jeg føler allerede bare, det gør, at man sådan ser meget mere sådan fresh ud. Jeg har jo som sagt fået en masse mascara med hjem fra min mor. Jeg er ret picky med min mascara. Normalt så bruger jeg jo altid den her Clarins Wonder Perfect mascara til at fokusere på den der lille. Ja, det kan man godt. Ja, det er den, jeg altid bruger. Det har været min go-to i årevis. Også fordi, at der er serum i. Så den passer sådan lidt på mine øjenvipper. Så de bliver ved med at være lange. Det er mit holy grail. Please køb den, hvis du har lyst. Jeg synes faktisk, den fungerer ret godt. Nu har jeg mascara ud over det hele, føler jeg. Nu tager jeg lige mascara på det andet øje. Og så skal vi jo i gang med noget cleaning. Just met this 5'7" guy who's just my type. Like the way he's speaking, his confidence is peaking. Don't like his baggy jeans, but I like what's underneath it. And no, I ain't been to MIA. I heard the Cali never rains, and New York's wide awake.
liking this American boy. Nu går vi i American boy. Rema og handler ind. Vi skal prøve, om vi kan finde nogle popcorn og nogle snacks. Ja, så follow along for det. Ignorer min store våde plet. Jeg havde lige en plet. Hård. Leverpostej. Creme fraiche. Forslag 5 euro til 10 kroner, 2 tomater. Her har vi til popcorn. Rødløg. Chips. Tortilla chips. Tex-Mex. Oliven. Har vi salsi. Og nogle hjallis. Og Sofia, hun er her faktisk om et kvarters tid. Så vi går bare i gang med at lave mad right away. Så tager vi fag. Det kan være, at jeg skal lave guaco. Nu har jeg fundet en kniv til dig, bare lige så du ved det. Jeg vil faktisk gerne have den her. Okay. Så den får du ikke. Nu er vi fucking tvunget til at stå her sammen. Og lade som om Helene, når vi får gæster. Ja, præcis. Det I jo ikke ser bag kameraet, det er... Vi slår hinanden. Ja, vi nemlig kæmper. Ja. Det kan jo. Vi slår så tit. Eller mange gange om dagen, faktisk. Jeg giver i hvert fald dig mange tisk. Ja. Det er helt vildt. Det gør hun meget. Det er fedt, at vi har en mikrobølgeovn til pomfritterne. Nej, til... Hvad fuck hedder det? Ja, popcornene. Det er jo ikke godt til øjnene. Jeg skal have løg. In 4 minutes, we will be joined by Sofia. Det kan være, at I skal give hende kram. Lige være sød og sige, jeg holder bare lige... Jeg krammer dig ikke. Ja, så må du sidde med den. Jeg elsker altså at være i fokus. Ej, mine øjne for Sørensen. Du har skrevet løg i lang tid. Jeg har skrevet 2 ting siden. Jeg kan jo godt lide at gøre arbejdet ordentligt. Nej, nu kan jeg mærke, at det var der for tæsk senere. Halløj. Hi, girlie. See your face when I close my eyes. So Can I get a kiss? And can you make it last forever? I said I'm about to Igen vlog. Nu har vi spist, og nu skal vi se Beauty and the Beast. Vi har lavet snacks. Vi har poppity corn, og vi har chippity dips, og så har vi dippity dips. Og vi har lavet 2 dippity dips, fordi alle ved, at 1 dip ikke er nok til 3 personer. Så jeg har faktisk ikke mere at sige for nu. Godmorgen. Ulovligt at sige det i morgen. Klokken den er 3:30. Jeg har ligget og redigeret, siden jeg stod op. Så jeg vågnede, så jeg lige noget med livet i hænderne. Og så har jeg redigeret siden, og nu er jeg fucking sulten. You stay. Jeg ved ikke, jeg overvejer, om jeg bare skal have en leverpostejsmad. Low-key. Jeg spiser min kærestes KitKat. Og han har gjort det meget tydeligt for mig, at det er hans KitKat. Men nu har jeg spist noget alligevel. Det er faktisk dårlig stil, men altså. Han elsker mig. I promise. Nu skal jeg have en løg. Jeg hader, når det er sådan... Skralden den er sådan, man ikke kan få den af. Perfekt. I dag der har jeg ikke noget planlagt. Altså sådan, jeg skal ikke noget i dag. No plans. Og det er fucking dejligt. Det er torsdag. Maja, vi skal begge to arbejde i morgen, og hun er jo syg. Så hun skal jo forhåbentlig blive rask, og ellers så skal hun melde sig syg. Jeg går vildt meget ind for, at man ikke skal komme syg på arbejde. Så det må vi lige se til, om hun har det bedre i morgen. Nu har jeg i hvert fald skåret onion. Så laver jeg en rubber med the best shit ever, makrel. Og så laver jeg en anden med leverpostej. Og så med løg og remmer på begge. Vi havde jo Sofia på besøg, og det var så hyggeligt. Og vi så Skønheden og Udyret. Hyggede at spise popcorn og fik chips og snacks og jada. Det var så lækkert. Når jeg har lavet det her, så tror jeg, at jeg skal spise og se et eller andet serie, tv, whatever. Nyde, at det er med sommerferie. Og jeg har dage, hvor jeg bare har fri. Det synes dage, hvor jeg ingenting skal, det kan jeg slet ikke begribe. Det er så længe siden. Jeg kan også godt mærke, at jeg får lyst til at fylde dagene ud med et eller andet, fordi jeg er sådan helt... Ja, jeg laver mad, spiser, så må jeg ikke vide.
Hej friends! Nu er det altså blevet fredag, og jeg fik ikke vlogget noget som helst med i går, så det er selvfølgelig meget ked af. Jeg skal arbejde i aften, og jeg kan se, hej Grande, jeg er meldt dig syg. Ej, du lyder stadig dårligt. Ej, hvor er det synd, Marcella. Ja, hun er stadig syg, så hun meldte sig syg, og det er rigtig godt, fordi som vi snakkede om, ikke gå syg på arbejde. For det første vil vi ikke have smittet vores gæster eller vores personale, og man skal passe på sig selv, vigtigst af alt. Som sagt, så vil jeg prøve at få noget morgenmad. Jeg tror, jeg skal lave en sødkartoffel. Jeg har fucking meget lyst til sødkartoffel. Det er så random. Min sødkartoffel, den er jo ikke så stor. Skal jeg vise jer. Lige så stor som min hånd, faktisk. Så der er ikke sådan nok noget der. Overvej at lave noget pasta med smør måske. Det er bare så fucking lækkert pasta med smør. Det kunne jeg så sygt godt finde på at gøre. Det gør vi. Jeg har det jo med pasta med smør, som jeg tror mange har det med f.eks. Disney Channel. Guilty pleasure derudaf. Jeg tænkte, jeg måske lige hurtigt ville nævne, at mig og Erik har været alene hjemme i de her dage, fordi Frederik, min kæreste, han er i sommerhus. Og det sommerhus, han er i nu, det er med vores gymnasievennegruppe, som jeg virkelig også savner og ville ønske, jeg skulle være sammen med. Men efter jeg havde været i sommerhus ugen forinden, og ikke havde været hjemme weekenden forinden det også, så var jeg også bare sådan, jeg havde bare fucking meget hjemme ved. Hold kæft, hvor havde jeg meget hjemme ved. Og så var det også fucking fedt, fordi så kunne mig og Erik jo bruge noget tid sammen, fordi vi har nærmest heller ikke set hinanden i sommerferien, fordi som vi jo fortalte tidligere, har hun jo ikke været hjemme i 3 uger. Så det var meget, det er meget bevidst, at jeg ikke har taget med dem. Selvom at det kunne have været så hyggeligt, og jeg ville have elsket at være der. Jeg tror i øvrigt, at det her det bliver det sidste, som at jeg tager med fra den her vlog. Fordi jeg er i gang, eller jeg har redigeret alt, jeg har filmet og så videre, og jeg kan se, at den bliver ret lang. Så jeg tror, at det her det bliver det sidste for den her gang. Jeg skal jo lige finde ud af, fordi jeg ved ikke, hvordan... Altså, dem jeg skal være sammen med i morgen, og det er mine kollegaer, som at vi er frivillige med. Men jeg har ikke... Altså, jeg kender dem ikke så godt. Altså, jeg kender dem godt efterhånden, når det bliver bedre og bedre. Men jeg synes endnu ikke, at jeg kender dem godt nok til at vide, om de synes, det er super irriterende eller super ubehageligt at have en, der filmer ting. Derfor så vil jeg helst lige undgå det, indtil at jeg sådan, måske har kunne spørge dem ad, eller sådan fortalt dem overhovedet, at jeg har en YouTube-kanal, fordi det har jeg jo ikke nævnt. Jeg skal nok komme tilbage med vlogging game. Jeg ved godt, at jeg har været for dårlig. Jeg har fået et par slebne nye knive med hjem fra min far af, som jeg er fucking glad for. Den her, den skærer jo som drøm. Og vi har 3 mere i den her slags modeller, men mindre knive, ikke? Til grøntsager. Jeg cannot be bothered til at bruge en lille kniv til grøntsager. Jeg vil have en fucking kæmpe kniv, uanset hvad jeg skal skære. Jeg synes godt nok, at jeg har brugt meget af den her vlog på at stå her og lave mad. Men jeg elsker også at lave mad, så det er virkelig, virkelig hyggeligt for mig. Og jeg kan godt lide at filme, når jeg laver mad, fordi så føler jeg sådan, at I'm talking to somebody. Jeg ikke bare står her alene. Som sagt, måske starter jeg en ny vlog op i morgen. Måske gør jeg ikke. Det kan også godt være, at jeg gør, så bare filmer herhjemme. We will see. Okay, her hvor vi bor i går, der har vi sådan nogle boys nedenunder. Dem er jeg skulle være rimelig godt fucking træt af, og nu skal I fucking høre hvorfor. De bor sådan på etagen under os, og de ryger fucking meget weed, hvilket også er fair. Altså sådan, det er ikke min business. Men det der er min business, det er, at de sidder lige nede foran, altså sådan min kæreste og jegs vindue ind til vores soveværelse. Så i de her fucking 30 graders varme dage, der kan jeg ikke have vinduet åbent, og generelt ikke, altså der er fucking varmt i den her lejlighed, fordi vi har de store vinduespartier. Men jeg kan ikke have mit vindue åbent, med mindre at der lugter af weed 24/7 inde på vores værelse, og sådan, jeg mener ikke for sjov, altså som om de seriøst står nede foran vinduet, sådan alt ryger ind til os. Og jeg føler bare, det er en ting i sig selv, jeg har ikke gjort dem opmærksom på det, så det er måske fair nok, at de ikke ved det, eller ikke tænker over det. Men så er de så også, jeg kommer til at lyde som fucking Karen, det er jeg virkelig ked af, jeg håber virkelig, I forstår, hvad jeg mener. Men så har der så også været ret tit, hvor at de spiller sådan mega høj musik, hvilket igen, I don't mind, bare ikke om natten.
i hverdagene. Weekend, whatever, I don't fucking care. Hold fest. Altså, giv mig en invite, seriøst. Det er amazing. Men i hverdagene, der synes jeg, den er grov klokken 3 om natten. Så højt, at man sådan, ikke kan abstrahere fra det agtigt, selvom man tager øreprøver i. Og jeg er sådan her, hvis jeg kunne høre det en lille smule, fair nok. Jeg skulle nok få det søvn. Men sådan blasting, guys. Og de har jo så åbnet deres terrassedør, og deres hoveddør, og deres vinduer, så musikken jo bare er ude hele vores lejlighedskompleks. Og det er fucking nederen. Så der var faktisk en gang, hvor vi ringede efter nogen, der sådan skulle komme og bede mig at slukke. Nå, anyways, det der så sker, det er i går, der er oppe og vaske tøj. Så kigger jeg sådan lige ud af sådan, vinduerne, fordi vores trappeopgang, den er bare sådan i glaspartier, så jeg kan sådan se ud i vores skov. Og så kigger jeg lige ud i gården, og så står de der boys der. Og så står han med sådan en moppe, altså jeg ved sådan en gulv til at vaske gulv med moppe. Og så sådan en colaflaske ting. Og så står han sådan med sådan sikkerhedsbriller på og sådan noget, så jeg sådan, hvad fanden får der? Og så kan jeg ikke lade være med sådan lige at se, hvad det er, der sker. Og så står de sådan lidt væk, ham og en af de andre fra lejligheden, og begynder sådan at skubbe til den der colaflaske. Og så sådan giver de den lige sådan et puff og løber væk fra den igen. Men så kan jeg sådan lige så stille fornemme, at sådan, de er bange for colaflasken. Og så er sådan, hvad er der fucking galt med den der colaflaske? Og så er jeg sådan lidt whatever, jeg går bare videre, jeg skal op og vaske mit tøj. Og så, når jeg lige sådan er vendt ryggen til, så hører jeg bare et kæmpe brag. Altså sådan, Ea, hun hørte det her inde i vores lejlighed. Og var også sådan, hvad fuck, det var jo et kæmpe brag. Så de lavede en eller anden, jeg ved ikke hvad det er. Jeg skyder på måske en syrebombe-agtig situation, som de bare har sprunget ud i vores baggård. Og der var en stakkels voldmand, der kom kørende på hans scooter-ting. Motorcykel og noget. Og han blev fucking bange, og de stod bare og grinede af ham, og jeg var sådan, det er næsten grænsen, synes jeg. Ja, så dem er jeg fucking træt af. Jeg har sådan her musik, human, fair nok. Microdose mig og min kæreste med weed i en hel sommer. Måske til dels også fair nok, fordi de måske ikke er opmærksom på det. Men sådan syrebomber og sådan, altså det synes jeg simpelthen, det er for skørt. Mind you, de er på vores alder, de er voksne mennesker. Så ja, det er fucking irriterende, og jeg er ved at være godt træt af dem, kan jeg mærke. Men ja, det er lille status. Jeg synes, det er lidt provokerende. I må lige fortælle mig, hvis I synes, det er helt diabolical, og I bare er mega uenige, og det er totalt fair. Nå, anyways guys, det går fucking godt med det her madlavning. Jeg skal nok lige vise jer, når det er done, hvordan det ser ud. Og ellers så tror jeg sgu bare lige, at jeg afslutter vloggen og siger tak, fordi I så med. Det var fucking nice. I må have det fuldstændig bedårende, og vi ses jo i næste video. Og pas på jer selv. I can only see your face when I close my eyes.